Alright. Vi starter lige denne video fra Kassevad Vejsi om at vise, hvordan vi har lavet vægten til de der dumbbells, fordi vi har ikke 30 kilo dumbbell, vi har kun 28. Så jeg sætter en etter på i hver side, således at det bliver 30. Fordi det er, kan man se det, 28. Hvor står det? Der, 28 kilo. Og vi laver to, sådan så vi har en backup, hvis der er noget, der går galt. 28 kilo plus en ener plus en ener. Ja, jeg viser bare lige, at vi taper det samme, så der ikke er noget halløj, ikke? Ja, ja. Det er bare så de kan se, at jeg taper det. Okay. Kig hen med bordet, og Theis har noget ekstra. Ja, eller kan hen ved receptionen, eller op på kontoret, eller ved Mortens plads. Sorry, not sorry.
siden 92. Godt 10 år i mit liv i aften. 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 Vi kommer op til mig og spørger, hvad vil I have, og de siger I min lange. Gider kommer op til mig og spørger, hvad vil I have, og de siger Jeg tror, det er den bedste samtale, jeg nogensinde har lavet. Siger, hvad vi vil, for dig, hvad det Den kan skal bare være god. Kun det bedste, det kan. Jeg var i det hele med min ånd til deling, og det samme med min dinger. Jeg dykker sex med min terapeut, sygeplejen med knald i her med så. Det var helt rigtig sløv, så man kan ikke på. Den får bare. Den får bare. Mit liv, jeg Den må jeg ikke have nok lidt speed. Det må jeg simpelthen ret til. Ja, ja, men altså det er... har 10 år i mit liv i aften. Har 10 år i mit liv i aften. Det er, hvad det er. Får vi ham. Vi gør det for sjov. Det bliver spændende. Kommer op til mig og spørger, hvad vil I have, og de siger I min lange. Nu er jeg også optaget hul på det her. Kommer op til mig Okay. og spørger, hvad vil I have, og de Min siger ankel jo. Det ender med jo faktisk, at den ender med bare 32. Bare Ja. ikke rigtig kaffe. Take. Nej, det eller nej, det er der ikke. Vi snakker lige om, at... Hvad er det lige nu? I ser alle sammen vidunderlige Velkommen til Ja. I ser alle sammen vidunderlige Det er jo som om, at det er hexagon. Hele produktet er hexagon. Gør det! Skal vi lave noget intro, jo? Ja, nå ja. Gør lige sådan her rigtigt. Okay, så flytter jeg lige bænken, mens du siger det, du skal sige. Kasper Weissi, træner i CrossFit 6705 Training, og jeg skal lave Ragnarok Kval Workout 2. Husk at tale dansk. Det kan være. Nå. Kun mig, der er dum. Så international er jeg ikke. Mr. International. Vi skal lige måle banen. Nå ja, fan. Ja. Gud, ja. Den er jo nok lidt vigtig. Okay, vi måler hernede fra, fordi jeg har målt op. Den der. Hvis du fører kameraet, så skal jeg nok gøre det. For jeg ved lige præcis, hvordan den er. Okay. Starter. Så der skal lige ned på tapen i det. Yes. Starter her. 0 cm. Så passer det med, at jeg har sat en streg her, hvor der er 4 meter, ikke? Der er 4 meter. Der er 4 meter, så rykker vi. Herfra. Ja. 4 meter her. Endnu 4 meter. 4 meter. Og... Skal lige lave intro? Ja, det kan jeg godt se. Herfra. Det er faktisk lige over 2, så det er 10 meter og en halv centimeter. Det er bedre end Så mindre. der er rigeligt. Eller ej, det er jo faktisk helt herhen til. Skal vi lige rykke den? Ja, det er godt. Ja, det kan vi godt lige push. Det kan godt lige rykke. Det er lidt meget. Er det ikke? Altså, hvis man kan spare, så skal jeg da spare. Ja. Så nu skal den jo bare lige være hen. Hov. Så hvis du bare lige tager for Okay. målbåndet der. Jeg tager lige målbåndet her. Vi prøver det igen. Så der var der 8 meter, og så herfra. Ja, vi har jo ikke rykket den tape. Nej. Det er jo god nok. Så herfra hertil. Den er stadigvæk lige over 2. Yes. Så der er 10,2 mm eller sådan noget. Det er Det er bedre. Louise Rigsdal approved. Math. Det er godt. All the math. Godt. Ja. Okay, så tager den langt her. Prøv at se dig. Ja. Så nåede det inden det der med Chris show. Det er ikke i dag, eller fødselsdag. Det er først på tirsdag, tror jeg.
Ja, det var jeg. Nå, så skal vi have ventetid af det. Gør vi det der, hvor du så trykker derinde? Jeg trykker her. Jeg skal lige Karoline, hun sætter musik på her. Er der ikke tændt eller noget? Det kan vi lige starte med. Jeg elsker mit land og min by. Klar, 3!
and breathing, you gasping. These niggas ain't ready for action. Ready for action.